시외시 앵이래고 당감이 앵이래가 kaya sualin wilakan sin korea ma da kasaling snang kita ya kapwa kema chilbuan mana allan bisin ko nga insta 360 ona especial ko nga kisi selfish tangia kaman mega chi na para tronem bisin ko nga ya tama kasaling nuskay kangin وقالنا كرالجو باش أطلقنا أوكي وتشوتي مانتن ماكن نايقان كوما تا وقال كان قالنا تيرانك إلى شاك تا قامن كان تم قان قالنا قان تسوما كذا يا Kusana sagama sonda jigot Shima nice down going Ushima yeah qama tullan okay ataja anniversary yeah okay ataja sungurap tiki mapas tigi siya ufak mapunga tamasik siya. One eternity later. Tasam amnajima kami uri atal ajaba qashingirash. Kusana sagama sultajiu tasam skoni injintiku bistirini kuama ta allegasiam ullumikkingo postusim aputisisasi tam qatab aputis ha pasos aputisisasi. Stop it. Get some help. Takan mana ya ta masik utakin apa asyata imagine jinisa abusimas ta abusiman ta ay mapak tas masik na ferroyotinga anachin ferroyotinga anachin ferroyot anachin pasakangin nami ta hunaraka kya inin tamap anachin kemeratan ferroyoami ta qitsuta muskaw fuzit ta anen tapingasu ta takisa masik ufayoam anachin ta takisa espilloyasung
Tasmasak annatimmakkamalatan illuan qitsuutaa neertitererpu. Så mange ord for at sige, at din venindes huses kat skal fodres. Ja, der er musik, der begynder der på. Tasmasak illumi puhu qitsuutaa saasinukiri iramnaris mappiangila utoqqarisin mannermi saasinu tamassak uyaruyorpapmaaninas ernimagilaara utaqqariam aqan. Du ser faktisk ikke særlig godt ud. Så går vi ind. Du siger hej ja. Hej. Nå. Så går vi ind. Du vil også hellere have. Det var godt. Ja, det var godt. Dog, altså. Ja. Altså. Dari ucapkan apa? Tak ada nak nak cakap. Aku kelas kan? Cuba, try. Oh, just kidding, just kidding. Okay, just kidding. Ta-da! Hvad laver du? Jeg bager boller. Bager du boller? Hvad laver du? Hvilken? Jeg gør dig fed. Jeg gør dig fed. Det gør for du du i ikke hvert fald. stikker af. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Det er bare slags ceramel. Du gør mig fed. Mega fed. Det er planen. Du kan godt lide boller. Skal vi... Hej. Ja, det er det, jeg godt kan lide. Hvad skulle du til at sige? Hvad sagde du? Jeg sagde, du gad heller ikke små boller, vel? Du vil gerne have større boller. Ja. Du gør det godt, skat. Jeg er på dig. Jeg glæder mig til, at du laver aftensmad. Jeg kan også stå. Gat. Fund gat. Anacham Kachuta. We have a love and hate relationship. Con trai, come. Come. Arrit. Arrit. Hey. Arrit. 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 Färjäslin unnannakaa. Mässäkin sinne roppua. Mässäk affin. Tälläm kakkarappu. Skuga klokken 12-tiden i det megarokkkalman. Aputisas pasuurimi. Kesuri man meri nisittingir kalman apusimas. Grenadering skuga. Det er skuga. Smart, ikke? Ja, der må sikkert grave op på. Grenadering. I materialet. Hvad er det, skat? Hvad er det? Hvad er det? Hvad? Hvad er det? Det er drømmekage. Håber jeg, det bliver til. Ja. Hvad er det? Topping til drømmekage. Nå.
Kan du høre mig? Eller savsmuld. Ja, jeg har slukket Nå, for den. okay. Lad os se. Ja. Ja. Vi håber på det bedste her. Ja. Hvad? For dig, så havde det gået meget hurtigere. Hvis du havde hjælp? For dig. Du skal ikke afsløre mig. Wow. Ja. Filmer? Hvad har du lavet? Ingenting. Det er rigtigt. Det er nemlig mig, der har lavet den. Tada! Tada! Så står man med at starte, man. Og retten går til de suge. Der ligesom rapper man. Skal jo spise aftensmad. Der er man så trinket klart. Det er meget hyggeligt. Najima skulle jeg tage sin navn. Skat, hvilken størrelse bruger du? Skal du genere mig på Viaplay? Vi bruger samme skostørrelse. Så hvad størrelse bruger du? Hvad? Alt sammen gør jeg slingan. Det kan ikke sjovt. Det er sjovt. Det er sjovt ånden. Alam mo kasing di sjovt. Så. Der tror jeg, jeg har lige kommet med drone en lille smule. Der er meget kasabus. Una kinana, Annatia. Så. De vil gerne sikkert vide, hvem du er. Ved de det? Ja. Så nu vil jeg udspørge dig. Nej.
Så, hvad hedder du? Jeg hedder Theresia. Ja. Hvordan lærte du at kende mig? Jeg lærte dig at kende i IKEA. IKEA, Ja. Hvad var det idé? Det var min idé. Ja. Fordi at jeg kan godt lide at shoppe i IKEA. Ja. Og så tænkte jeg, at så kunne du da tage med på en date. Ja. Hvad var du for en date? Det var sådan en gå- og kaffe-date. Ja. Var det tredje date eller fjerde date eller? Nej, det var det første gang, vi så hinanden. Var det det? Ja, det var det. Så ja. Du virkede rigtig sød, og så hjalp du med at bære mine ting ud, og det var et kæmpe plus. Og så skulle vi sige farvel, og så var der nogen, der krammede lige lidt for længe. Var det dig? Det var dig. Var det mig? Det var dig. Så. Var jeg bare sød? Du er lusket. Ja, lusket. Så, jo. Der er andet, du tænker, der er vigtigt at vide. Nej, farvel. Farvel. Tak. Det samme som det kan stå skrappe. Det er så også. Og når til vundingen meget 70, lidt over 70 km, kan man altså i ramme. Der så om mange siger, så bliver nødt til at have transport. Der var det er så også. Eller bilsterne gånger. Ja. Ja. Man kan. Air condition rappo. Ang Bluetooth rappo. Ang Pakia rappo. Fart Bluetooth. Der ja. Tage imod opkald. Ja, bedag. Ja. Makamat pingas yung WhatsApp. Bisidam. Man that's custom now. Ja. Ananen bitin ko allan irasayan daw isewis qaal. Ja. Sådan der. Ja. Hvad synes du om en bil? Jeg synes, du elsker din bil. Okay. Virkelig meget. Ja. Jeg tror, du elsker den mere end mig. Drama. Mega drama. Og jeg tror faktisk, du elsker din drone mere, end du elsker din bil. Og dit nye tøj. Og hvad med dine nye sko? Den må du også filme i morgen. Ej, hvor er du sød. Ja, en gang imellem. Så står der min eneste en. Hvordan kan det være? Er det ikke dig, der har skrevet det om dig selv? Nej. Det er fordi, jeg faktisk er et sødt menneske. Det havde man ikke set komme. Kan man det? Altså, du ser lidt crazy ud med dine øjne der. Ja, hvorfor er du her så? Det kan du godt lide crazy. crazy. Masik qissimarior på. Qasarpu arlaan filmim isinnasalta. Ta
man vlog instariqpa masek vlogin sanda consistency ngalteqilpa yes qosin isinnaasinaasi ullin taki ri